når missionen er, at det er lavet, så det er totalt nej. Okay, vent lige lidt. Vent lige lidt. Vi skal lige prøve at snakke med dig om noget. Det er bare lige inden du går ind. Du skal bare lige snakke med dig om det her brev, jeg har fået. Du kan lige sådan set selv lige prøve at se på den gang. Hvad er det? Sådan et eller andet alvorligt? Ja, jeg synes bare, det var sådan lidt svært at snakke med dig om. Derhjemme med ungerne og alt det der, når det lige er der. Ej, for helvede. Nej. Hvad så, skipper? Fuck dig, mand. Vi kører nu. Du skal ikke i skole. Kører vi nu? Vi kører nu. Malte. Nej! Malte, tror jeg sådan. Fuck ja, mand. Du skal ikke i skole i den her uge. Fuck, hvor fedt, mand. Ja. Så det der til omlasterne ligger om bag, det er al vores bagage. Og mad og hele lortet. Det er en meget fed gave. Den har du ikke spottet. Det er så dumt nok. Shit. Nice. Fuck, den havde jeg sgu ikke lige. Den har ikke lige tjekket, den der. Altså seriøst, altså sådan nu? Sådan nu. Vi sætter Freja af, og så Kører I ind til torsdag? så kører vi. Til på torsdag? Fuck, hvor nice. Ja. Cool! Shit, hvor nice, mand. Det var bare det. Ej, shit, mand. Men det er lige sådan et eller andet. Ej, shit, mand. Ej. Fuck, hvor er det fedt. Det er totalt fedt. Der kommer mor. Hun ved det også godt. Ja, tak. Malte? Tak.